Altså, vi er på tager ud til kysten i dag. Jeg skal lige vise jer den her lille sjove nyhed, som Dangate har fået hjem fra USA. Det er Beavertail, der har lavet sådan et mellemting mellem et skjul og så en en pram er det jo ikke, men et blind, der kan flyde. Og tankerne omkring det er faktisk, at de steder, hvor der er så vådt, og så mudder, og så oversvømme, der vil fuglene rigtig gerne være, men vi kan faktisk ikke ligge der i vores almindelige layout blinds. Der kan du ligge sådan en her. Der skal lige laves noget med noget camouflagenet, der skal trækkes ind over, og så kan du faktisk skjule dig helt fantastisk. Der er plads til masser af lokkegas, masser af udstyr, patroner, bøs og det hele, og så er det bare at slæbe dig ud af. Så det er en mellemting mellem en slæde og et blind. Vores tanke omkring den, det var faktisk også, at man kan bruge den i sivområder, hvor der jo nærmest ikke er til at være. Så længe du er flydende, så må du jo faktisk også i januar måned skyde ud over vandet. Og så du kan forlænge din, som landjæger kan du forlænge din jagtsæson med en måned, hvis du har et stykke, der grænser op til kysten, hvor man må jage. Der kan du faktisk bruge den her. Du kan tage alt dit grej med i den, slæbe ud over marken, og så kan du ligge i sivene tørt og godt. Der er også noget læ i det, når du lige får trukket camouflagenet henover. Så der er faktisk rigtig mange muligheder til sådan en som den her. Jeg skal lige vise jer, at nede i bunden der er faktisk sådan nogle indhakker, som man lige kan stemme imod med fødderne, når man skal op og skyde. Det kan godt være lidt svært, hvis ikke man har noget at stemme imod med. Lige at få knækket sammen på midten og få rejst sig op og komme i skudposition. Det har de tænkt over her. Så er der her over bag i. Vi kan se, der er en fjederbelastning her, så for dem, der måske ikke er helt så mobile, så får de noget hjælp til at rejse sig op og komme i skudposition. Og så er der selvfølgelig mulighed for at stue patroner osv. Her over bagved. De er smart derovre i USA. Der er også lige lidt her, så du hurtigt kan få fat i dine patroner. Og det er som sagt slagfast plast, der ikke går til. Heller ikke selvom det er frostvejr. Så vi forventer os faktisk ret meget af det her. Det er jo nytænkning, og det er ikke noget, man har set før i Danmark. Så selvfølgelig vil der måske komme lidt debat omkring det. Men vi har i hvert fald tænkt os at få det prøvet af, og så se, hvad det bringer. Så knæk og bræk.